Nu er det jul, vi skal. Og kør den bare. Ja, den skal lige være varm. Hvordan ved jeg det? I det ved du, når du putter noget i. Der er noget i. Ja, så når du begynder at smelte ud af den. Du ved sgu da, om man bruger sådan en. Jamen, jeg ved sgu da ikke. Jeg kan jo ikke se, om den er tændt, for der er ikke noget lys i den. Det er jo sådan en fra 80'erne, den her. Nej, jeg har også en ny. Er den ny? Ja. Vi skal have julen. Det her er Ib. Han er ked af det. Men så fandt han YouTube-kanalen Gulddennis. Nu er Ib ikke ked af det mere. Gør som Ib. Subscribe til Gulddennis og klik på klokken. Hej, velkommen til alle nørder derude. Hvis du er en nørd, så bliv hængende. Hvis ikke du er, så bliv hængende alligevel for helvede. Men altså, det der skal ske, det er, at jeg har en gun, og så har jeg nogle tændstikker, og så skal jeg egentlig lave det der hedder en Tyrannosaurus Rex, eller bare en T-Rex. Det er det, jeg skal lave i skelet ud af tændstikker. Så velkommen til Nørdehjørnet med jeres ven, Dennis. Vi skal ligesom have printet den T-Rex ud, der ligger uden på skrivebordet på computeren. Så jeg kan sgu da se, hvordan jeg laver den. Jeg kan godt kigge på din telefon. Jeg skal da bare kigge på min telephones. Kan du finde ud af det? Ja, jeg laver sgu da best vid of the year, man. Okay. Vi er allerede, prøv at se, man. På det her tidspunkt også, der har allerede været 10.000 ind at se. T-Rex Skeleton. 10.000 Rex. Det går nok, hej. Vi skal bare i gang. Hvad fanden, den har bare stået og sprøjtet, man. Vi skal bare i gang. Jeg tænker egentlig, jeg laver the feed first. Så hvis man knækker en masse stykker af, tændstikkeren, og så bare giver den gas. Og som sagt, så er der lige noget stemning her i baggrunden, så der er lidt af værd til alle sammen derude. Så jeg tænker bare, at vi lægger ud med noget tysk slagerkoncert med Hansi Hinterseer, så hvis I er til det, så kan I bare lige kigge. Ej, det lugter det der. Og så skifter vi lige om til noget heavy metal. Death metal. Altså, husk derude, nu begynder jeg lige her uden at sige noget. Men husk derude, safety first, og lad være med at røre ved limen. Au, for helvede. Ja, så har man lavet der lår her, så er der ben, og så er der klør. Så kommer det nogenlunde til at være sådan her. Men vi kører bare videre. Så er man lige nået så langt her. Er I klar? Wow! Ribben! En arm! Tic-tacker på ryggen! Og så to ben. Så det er det, man har nået på 3,5 time cirka deromkring. Så lad os lige få noget fireworks. Nu vil jeg lige holde en velfortjent kaffepause, fordi det er også ved at blive sent. Så man skal jo have sin kaffe. Chocolate! Det smager bare helt vildt godt. Hvordan kan du fucking nå så lidt, mand? Jeg har sgu ikke nået lidt. Fuck dig, mand. Jeg er sgu da fucking hurtigt. Altså, jeg tænkte sådan, kommer jeg lige klokken 3, så kan jeg lige nå at gøre det, inden vi skal æde. Og så kan jeg nå at redigere den bagefter, så jeg bare sådan lidt fuck. Så har vi fået samlet pisse her, og ja, der er bækken her, og så skal mangle jeg bare lige sådan en ting, der går ud her, som jeg tror, at den her, det er dens tissekone eller tissemand. Tror jeg godt, det kan blive godt. Vi må se på det.
Vi cutter i hvert fald lige. Jeg skal lige pisse. Kan I se, hvad det er? Det kan jeg heller ikke. Den er pretty ugly. Men altså, som man siger, altså nu er jeg siddet her i 6 timer i dag, så skyggerne de er ved at blive lange, som I kan se. Så jeg vil bare lige sige godnat, og så ses vi lige om lidt til dag 2. Hæft, den er rep, mand. Egentlig. Har du ikke stoppet endnu? Hvorfor? Hold nu, at fisk af mig. Bad! Hold da kæft, der skal da en fucking fed video. Like, hvis I synes, at Laust har forkert på den, og jeg er rigtig. Og det er den bedste video. Men godnat, hej. The world is really little with the world wide web. The world is really little with the world wide web. The world is really little with the world wide web. Dag 2, motherfuckers. Velkommen til. Og som sagt, så har jeg så er jeg nået så langt her. Jeg ved ikke rigtigt, hvad det skal blive til. Det er godt nok noget aflangt hoved. Men det er fedt. Så vi kommer bare i gang igen. Men altså, det er fedt nok. Det vi mangler, det er, vi mangler hoved. Så mangler vi lidt flere ribben, og så tror jeg egentlig bare, at den er der. Så vi kommer bare i gang. Du er på skak. Du er på skak. Jeg ved ikke, hvad vi skal lave. Tur på skak, tur på skak. I ved hvad vi skal lave, vi skal spille et brætspil. Tur på skak, tur på skak. Det hele går så hurtigt, nu fik jeg task. To skridt frem med kongen, et skridt til siden med bunden. Tobias, Mika, Tobias, ja Mika. Brønningen er små. Fedt, man. Så fandt man bare ud af, at man har brugt alle de her timer på ingenting, fordi man er bad til at være kreativ og bad til at lave fucking dinosaurs. Men altså, der var en konkurrence hen på Instagram om, at man fik et skud her i videoen, hvis det var, at man gættede, hvad det var for et finurligt dyr, som det var, det var, som jeg lavede. Men der var ikke nogen, der gættede det, så jeg gav bare skud til mig selv på Instagram. Kæft, det er flot, man. Så husk at like og subscribe, og del og like, og skriv en kommentar, hvad for en dyr skal jeg... Ej, det gider jeg ikke, jeg gider fandme ikke lave dyr mere. Skriv lige i kommentaren, om den er pæn, eller bare pisse grim, eller om I kunne have gjort det bedre. Det tror jeg ikke, I kunne. Vi ses derude til en anden god gang, hvor jeg ikke skal bruge 15 timer på at lave en video. Det er der andre til. Hva? Hvad siger du? Det har du andet til. Så. Ringer mit far. Sluk kanden.